Som tidligere nævnt, så fik man et rigtig godt samarbejde med godsejer Vilhelm Brun Neergaard på Skjoldenæsholm Gods. Og arbejdet med at etablere et sporvejsmuseum viste sig hurtigt, at det skulle ikke være Brøndby, men det skulle være Skjoldenæsholm. Og allerede i årene 72-73 kom man i gang her på området, hvor der tidligere har kørt en jernbane, nemlig mellem Næstved, Ringsted og op til Frederikssund. Og derfor var der et fundament at bygge på. En af de vogne, man havde overtaget fra Københavns Sporveje i forbindelse med lukningen i 1972, var motorvogn 617. Denne vogn havde dog i 1934 været solgt til NESA, Nordsjællands Elektricitets- og Sporvejsaktieselskab. NESA drev sporvognstrafik frem til 1953 og troljeybusstrafik til 1971 og dieselbustrafik til 1974. Herefter var det ren elektricitet. KS 617 var tanken fra starten skulle ombygges til dens udgave som NESA-vogn, som den så ud ved leveringen til NESA i 1934. Det bestod blandt andet i, at den etablerede midterdør, som vognen havde fået efter 2. verdenskrig, skulle fjernes, og en masse andre ting skulle ændres. Arbejdet påbegyndtes allerede tidligt, men gik i stå. Men for en årrække siden var der en gruppe af medlemmer her på museet, som besluttede sig for, at nu skulle vognen være færdig. Og det gik i gang med at få gjort vognen færdig, og nu står den, som den så ud ved indsættelsen hos NESA i 1934 på linje 14. Den ene af de 2 linjer, som NESA drev i fællesskab med Københavns Sporveje, den anden var linje 15. Bag på linje 29 sidder en 2-aksel bivogn. Tidligt i 30'erne havde man ikke tilhørende bivogne til boggiemotorvogne. De tilhørende boggie-bivogne var ikke leveret i nær så stort antal, så ofte skulle ses en 2-aksel bivogn bagpå. Her er det bivogn 1460 fra 1920, den sidste gamle 2-akslede bivogn, som blev bygget til Københavns Sporveje. Herefter lå byggeriet af sporvogn stille frem til 1930, hvor den første boggiemotorvogn af 29-typen blev bygget. I 1972, der var vi så heldige, at medlemmer af Svenska Spårvägssällskapet fandt en vognkasse i Kinsta nord for Stockholm. Ved nærmere undersøgelse viste det sig, at sporvognen stammede fra Odense. Man havde ellers troet, at det var for sent, og at man aldrig ville få en Odense motorvogn i samlingen. Men det lykkedes. Vognen blev transporteret til Danmark, og senere i 1987 til Odense, hvor en lokal afdeling gik i gang med det kæmpe arbejde at få vognen istandsat. Undervognen skaffedes også fra Sverige, da den manglede. Den kunne vi overtage fra Jönköping, hvor en motorvogn, som var bevaret, var blevet udbrændt på grund af hærværk, og undervognen kunne vi få lov til at overtage. Og med god fondstøtte lykkedes det at få undervognen renoveret og motorer også sat i stand. Vognen, der i en vis grad kunne betegnes som vrag, ja, den blev efter 16.000 arbejdstimer i Odense, og med kæmpe opbakning fra både medlemmer og også indbyggere og virksomheder i Odense til dette flotte eksemplar af en sporvogn. Den eneste bevarede motorvogn for Odense. Derudover har foreningen bevaret 2 bivogne, som i øjeblikket under istandsættelse. Den ene i Odense, og den anden befinder sig pt. På Bornholm, hvor undervognen skal nittes, således at den kan blive restaureret og køreklar her på museet. Og til dem, som vil undre sig, så vil der sikkert være nogen, der har bemærket, at der ikke er strømoptager på vognen. Og det skyldes, at vognen desværre har haft et lille havari.
Men da en af vores medarbejdere ikke syntes, at den skulle skubbes af en motortrolje, et benzindrevet køretøj, ja, så blev vognen i al hast i går ombygget til batteridrift, således at den kunne køre denne lille tur i kavalkaden. Vi har desværre ikke mulighed for at tilbyde yderligere kørsel med vognen i dag, da batterispændingen er begrænset, så vi må nøjes med at se den på denne lille køretur. Men om få år håber vi at kunne vise et komplet Odense-vogntog med motorvogn og 2 bivogne. Sportshistorisk Selskab stod dog foran en udfordring, nemlig at man i Danmark ikke havde samme sporvidde i alle 3 sporvognsbyer. København og Odense valgte normalspor, en sporvidde på 1435 mm, men Aarhus valgte meterspor, eller smalspor, som det også kaldes, 1000 mm sporvidde. Det betød dog ikke, at man ikke ville bevare sporvogne fra Aarhus. 2 vogne blev ved lukningen af sporvejene i Aarhus 1971 reserveret, og i 1973 kom meddelelsen, at vognene måtte hentes, men først i 1975 blev de hentet her til Sjælland. Året efter valgte man for første gang at kigge til udlandet, hvor man anskaffede en metersporet vogn fra sporvejene i Flensborg, og den kan anes, den kan desværre ikke komme her imellem de 2 remiser, så hvis man drejer sig, er det den cremefarvede vogn, der gemmer sig bag Odense-vognen, vogn nummer 36, skiltet som linje 3. Den kommer forbi om et øjeblik. En vogn, som var blevet overtaget i Flensborg, hvor man lukkede sporsystemet i 1973. Vognen er fra 1936 og var i drift indtil det sidste i Flensborg. Vognen var desværre i ikke så god stand, og derfor kørte vognen kun 1 år her på museet, inden den blev sat til side. Men for et par år siden valgte man, at nu skulle vognen istandsættes, og ved hjælp af et indgået samarbejde med sporvejene i den østtyske by Gera, så blev vognen sendt til Gera, og en total istandsættelse af vognen foretaget, så den nu fremstår igen i en flot og fuldstændig ny udgave. Og vognen vil være i drift her på museet senere i dag.